af mit livs eventyr af H.C. Andersen i uddrag. Det her er del 5. Jeg følte mig atter som stødt ud i Rumsø uden hjælp og uden tilhold. Jeg måtte skrive et stykke for teateret. Det måtte antages. Det var den eneste frelse, den eneste redning endnu for mig. Og nu skrev jeg efter en fortælling af Samsø, en tragedie, Alfsol. Jeg var selv henrykt over de første akter, og med disse introducerede jeg mig straks hos Shakespeares oversætter, nu afdøde admiral Peter Wulff. I hvis hus og familiekreds jeg siden fandt et sandt hjem. Han fortalte, hårringer derefter i spøg og med et overdrivelse om vort første bekendtskab, at i det jeg kom ind ad døren, skal jeg straks have begyndt. De har oversat Shakespeare, ham holder jeg så meget af, men jeg har også skrevet en tragedie, vil de bare høre. Wulff bød mig først at spise frokost med sig, men jeg ville ikke nyde noget, men læste i galop, og da jeg var færdig, skal jeg have sagt, kan der ikke nok blive noget af mig, for det ville jeg så gerne. Jeg stak nu papirerne i lommen, og efter hans fortælling svarede jeg, da han bad mig at besøge sig straks igen. Ja, det skal jeg, når jeg har skrevet en ny tragedie. Ja, så vil det jo da være til at vare temmelig længe, svarede han. Nej, jeg tænker nok, sagde jeg, at jeg har en færdig igen om 14 dage. Og med de ord var jeg ude af døren. Fortællingen er vist nok lidt grupperet, men farven er der af min personlighed, som den der var. Hos H.C. Ørsted havde jeg også selv indført mig. Det var som et guddommeligt fingerpeg, at jeg just vendte mig til de ældste og bedste, dem hvis betydning jeg egentlig slet ikke kendte og kunne vurdere. Fra første øjeblik, med stæse voksende deltagelse, der i de sidste år blev sandt venskab, fulgte Ørsted mig til sin død. På min åndsudvikling havde han en stor indvirkning, og var den af alle, som under hele min digterudvikling åndelig holdt mig oppe, gav mig og forudsagde mig en erkendelses fremtid, også i mit fædreland. Hans hus blev mig tidligt et hjem. Hans børn som små har jeg leget med, set dem vokse op og bevare deres kærlighed til mig. I hans hus har jeg fundet mine ældste uforandrede venner, også i provst Gutfeldt. Da der levede og var en yndet taler, fandt jeg en venlig, deltagende mand. Han var den, som der udtalte sig om mig mest varmt og mest forhåbning, og da han havde læst min ungdommelige tragedie Alfsol, indsendte han for mig med en anbefaling til teaterdirektionen. Jeg levede mellem håb og frygt. Blev også dette arbejde forkastet, da vidste jeg ikke mere, hvad jeg skulle gribe til. Jeg havde i sommerens løb prøvet den bitre nød, men jeg udtalte den aldrig. Ellers ville de mange, der nu kendte til mig, vist have afhjulpet den. En falsk undseelse forbød mig at sige, hvor tungt jeg havde det. Mit ansigt strålede af glæde, når man venligt talte til mig, og en lykke opfyldte mig så uendeligt. Jeg læste derfor første gang Walter Scott. Hans romaner var et åndens liv, der opgik for mig en ny verden, jeg så ind i. Jeg glemte her virkelighedens trang omkring mig og gav til lejebiblioteket, hvad jeg skulle købe middagsspise for. Fra den tid netop skriver jeg mit første bekendtskab med den mand, der siden gennem årene er blevet mig en kærlig fader, og i hvis børn jeg har fundet mine søskende. Den familie, jeg ligesom er vokset ind i. Jeg behøver kun at nævne mandens navn, og hele den ældre slægt ved, hvad han har virket og gjort i statens tjeneste til gavn for det hele og for enkelte. En af de dygtigste i forretningslivet, det ædleste og bedste hjerte forenet med den mest bestemte, kraftige vilje, det heime konferensråd Johan Kolin. Imellem hans mange, højst forskellige virkekredse var også den at være direktør ved det kongelige teater. En hver sagde mig, at var jeg så lykkelig at vinde denne mands interesse, der ville det blive noget af mig. Det var Brovst Gutfeldt, som først omtalte mig for ham, og første gang gik jeg nu op i det hus, der siden blev mig hjemmets hjem. Jeg kom herhen, Colin talte til mig. Jeg så kun forretningsmanden i ham. Han sagde ikke mange ord, og hans tale var alvorlig og næsten streng, forekom det mig. Jeg gik bort uden at vente fra denne mand nogen deltagelse, og just Colin
var det da, som inderligst tænkte på mit vel. I stilhed virkede derfor, som han i hele sit liv har gjort det for mange af landets nu virksomme mænd. Der forstod jeg ikke den rolighed, hvormed han syntes at høre, mens hans hjerte kunne bløde ved, hvad den trængende sagde ham, og når denne var borte, tårerne kom i hans øjne, og han med iver og held altid vidste at virke og hjælpe. Mit indsendte stykke, som så mange overvældede mig med lovtaler for, berørte han let og løst, så at jeg betragtede ham mere som en uven end som en beskytter. Men efter nogle dages forløb blev jeg kaldt op til teaterdirektionen. Rabeck førte ordet, overgav mig manuskriptet til Alsol og sagde, at dette stykke var ubrugeligt for scenen, men at man dog havde fundet deri så mange guldkorn, at man havde det håb, at jeg ved alvorlige studier ved at komme i en skole og forfra lære, hvad der hørte til, ville måske engang kunne levere den danske scene arbejdere, der var værdige at opføres. For at jeg nu kunne leve og tilegne mig den nødvendige undervisning, var det, at Colin havde talt min sag hos kong Frederik den 6., der for nogle år allernådigst havde forundt mig en sum fra finanserne til min underhold, og at direktionen for de lærte skoler havde skænket mig fri undervisning i Slagelse Latinskole, hvor just en ny og, som man sagde, driftig rektor var blevet ansat. Jeg var næsten stum af overraskelse. Aldrig havde jeg tænkt, at mit liv skulle tage denne drejning. Jeg var forunderlig betagen og havde egentlig ingen rigtig forestilling om den vej, jeg nu skulle gå. Med den førstgående post skulle jeg rejse ud til Slagelse. Fra Kolding kunne jeg kvartalvis modtage penge til mit underhold. Ham måtte jeg holde mig til, og han skulle vide om min flid og fremgang. Så er der passager, og biografien fortsætter så længere henne. Det er mine eventyr, der ubetinget i Danmark sættes øverst af alt, hvad jeg har leveret. Jeg må derfor dvæle lidt ved disse digtninger, der ved deres første fremtrædelse slet ikke her blev opmuntrende modtaget, men først siden, som sagt, er holdt deres store erkendelse.